Hi YouTuber, der vil gerne vise jer en chest på sig. I kan ikke åbne den, når der ikke ligger noget på pressure-pilleten. Sådan. Og den åbner. Du putter din ting ind, og så den lukker igen. Og nu vil jeg så vise jer den indeni. Ja, sådan ser den ud inden I, hvis I gerne selv vil bygge den, for I, så lægger jeg et screenshot ud af, hvordan det ser ud, så kan I selv bygge det. Så vi ses næste gang i Minecraft. Farvel.